den her video spiller vi Rocket League sammen med Emil Trier, og vi kommer altså ind i et game, hvor vi spiller mod nogle sindssygt gode smurfs. Det var fuldstændig vanvittigt, men selvfølgelig får vi altså også nogle wins i den her video. Det skal I glæde jer til. Men jeg skal altså lige sige, at på lørdag holder jeg et gigantisk Dudex meetup. Man kan altså komme og møde mig og få autografer og billede. Det hele det foregår på Geek. Som sagt, så er det på lørdag, og det er fra 12 til 16. Adressen den står lige her på skærmen. Og derover kommer jeg til at tage et lykkehjul med, hvor man kan vinde gratis merchandise, hvis man er heldig. Så der er jo ikke nogen grund til ikke at komme med. Det er gratis at komme, og man kan vinde gratis merchandise. Og så er det ordentligt købet i efterårsferien. Kan det blive federe? Som sagt, så er det på lørdag, det er på Geek, og det er fra 12 til 16. Jeg håber, vi ses. Og lad os så komme i gang med den her video. Og hjertelig velkommen til endnu en ny Rocket League video her på kanalen. I dag så sidder vi altså inde i Hoops game moden, og vi spiller med Emil igen. Hej Emil. Hej, jeg ikke en overraskelse. Den skal du have, jeg tror ikke vi... Ej, okay, det starter dårligt ud. Sikke en overraskelse. I hvert fald, vi er... Ja, hvad for en rank er du i? Ej Emil, du har 764 MMR. Du er jo i... Nej, du er i platin. Tror jeg. Fordi jeg er i Diamond 1. Nej, måske er du i Diamond 1 også. Okay, men altså... Nej, jeg tror, at de redder den. Okay, men altså, vi plejer faktisk at være rigtig, rigtig højt rank i det her game mode. Jeg ved ikke lige, hvad der er sket. Nå, er det fordi, vi spiller på Smurf? Oh. Okay, hvorfor er de her så gode? Jeg kom til at dobbelthop. Nej, my bad. Okay, hvorfor er de her så gode? Det er det Diamond 1 gameplay. Det burde vi altså godt lige kunne... kunne være bedre. Ja, på Smurf er vi meget gode. Ja, jeg aner altså ikke lige, hvad der sker her. Men vi kan altså godt lige... det kan vi altså godt lige klare det her. Så nu har jeg lige skrevet til dem, at vi vinder. Ja, nu laver vi altså lige et comeback her. Det kan vi sagtens. Indtil videre har det også været to dårlige kickoffs. Nu har vi fået 3-1, og det er okay. Men det er de selvfølgelig allerede klar på. Okay. Den har jeg. Nevermind. Nej. Jeg tror, de her de smurfs. De smurfs dem her. Det er det ikke Diamond 1. What is going on? Det er ham den ene af dem, der er god. Nej, de er begge to gode, er de? Det er det smurf. Ja, nå, vi spiller imod nogle smurfs. Det er ikke så fedt. Lad os se, om vi kan nakke dem alligevel. Kickoff. Yes! Jamen, den går igen. Tror jeg. Nej, det gjorde den ikke. Ærgerligt. Åh, mand. Nej, det var altså frit mål. Okay, lad os se, han rammer den igen. Det er ikke Diamond 1. Det er ikke Diamond 1. Det der. What is going on? Okay, kan du have den der? Ja. Nice. Og så tager han den der, selvfølgelig gør han det. Og igen. Hvad? Hvad foregår der her? Hvad? What? Emil, det her det er for vildt. Hvorfor spiller vi mod dem her? Hvorfor har Rocket League tænkt, at det her de skal være i det rank? Er det altså ikke fair? Hvad nok tak? Prøv at se, så laver han den igen. Han rammer den igen. Nej, det gør han ikke engang. Noob. Okay. rammer den? Den går ind alligevel. Selvfølgelig. Nej. Okay. Den har han. Ej, så rammer den. Okay. Ja, Emil, vi får tæv. Vi får big time tæv. Nej, vi skal ikke forfejl. Emil, vi kan godt det her. Emil. Ja, vi kan det godt. Halvdelen af gamet er ikke engang gået endnu. men der er jo noget helt galt. Altså, hvad foregår der her? Det er for sindssygt. Hvorfor kommer vi imod det her? Okay. Ja, jeg fik en save. Han prøver at se det der. Nej. Og så triller den, og han har målet. Ja, selvfølgelig. Altså. Hvad sker der? What? Det er det ikke der. Han er der ond lige nu. Ja, han er også tavlig og alt muligt. Okay, altså en ting er at være smurf og sådan. Okay, altså han ved jo godt, at han er bedre end os. Men så, okay, lad os stå. Ja. Ha, se, så. Okay, nu er vi også ond. Hov, hvorfor siger den, what a play? Okay, lige lavet op. Nå, whatever. Okay, prøv her, vi kan sagtens det her. Se, nu bliver de sikkert sure, og så går de bare helt amok i deres gameplay. Okay, jeg fik hans... Ja, nej! Den røg over. Yes. Jeg havde ikke reddet den alligevel. nice. Han har den der. Og... please! Ej, hvis jeg bare lige fik den forbi ham. Den har du! Ej. Boom. Og ram der. Okay, han rammer den igen, selvfølgelig gør han det. Har du den der, Emil? Prøv lige over, hvis vi vandt det her. Hvis vi vandt det her, men det gør vi ikke. Det gør vi ikke, fordi de er alt for gode, dem her. Nej. Det er sindssygt. Ja, de rammer bare alt. Altså, der er bare ingenting at gøre. Nå, jamen, det var så den der med det rank, som vi så også ordentligt købet er for god. Det er dårligt til. Ja, nå ja, for det gør man jo lige. Det gør man jo lige, det der i der med det. What
Altså. De er i hvert fald champion, dem her. Ja, nej, de er mere end det. Den der, og så ned der. Det er i hvert fald en champ 3. Det tror jeg. I hoops er det. Det der, det gør man ikke i hoops. Ej, det er vildt. Ja, det er det altså. Men vi er jo sådan set også smurfs, ikke? Men de er nok nogle lidt bedre smurfs end os. Jeg har den. Ja, selvfølgelig er han oppe på den. Den havde jeg faktisk ikke lige set. Uh-oh. Bum. Er du klar, Emil? Oh, ja. Og så op. Ej, close. Ej, hvor er det typisk. Det er fint. Sådan der, måske. Nej. Dammit. Åh, mand. Okay. Den har jeg. Og... bum. Please trill. Yeah. Please. Oh. Ja. Nej. Ærgerligt. Nej. Åh, mand. Okay. Vi har altså en stor mulighed for at vinde, Emil. Ja, mega meget. Han skød den hele vejen over. Bum. Oh. Ja, for den. Yes. Genialt. Yes, hvad? Det ved jeg ikke. Åh, nej. Okay, nice shot. Ja, vi må også godt være lidt flabet. Sådan. Bum. Ja, tak. Den ligger der. Og så. Bum. Ej. Jo, prøv at se her. Ej, han var der. Okay. Ja, nu har han et mål. Ja. Jamen, altså. Jeg behøver ikke engang at tvivle på det. Man ved bare, han får et mål. Altså. Det er så meget smurf, det her. Der er ingenting at gøre. Men ja. Vi må se, om de svarer på, om de er smurf. En rigtig smurf vil jo aldrig svare ja. Hvis de svarer ja, så er det fordi, de ikke er smurf. Eller, nej. Okay, den madrede han lige sådan der, ja. Ha! Jeg smadrede ham! Yes! Sådan der. Og jeg har en flip reset. Ja. Den er god! Den er vildt god, jeg tror ikke, de har den. Ja! Emil, du har scoret 2 mål på smurfs. Hvordan har du det lige nu? Hvad er din følelse i kroppen lige nu efter det her? Jeg føler mig som... det ved jeg ikke, David. Nå, okay. Ja. Ja, det vil jeg vel heller ikke vide, hvordan jeg følte mig, hvis jeg lige havde scoret 2 mål på sådan nogle gode spillere. Okay. Op der. Jamen, selvfølgelig får de sådan en. Jeg tager hans boost. Ja! Uh-oh. Oh, nej. Fake. Fake. Se her. Ej. Det var lidt for Ej, hvad? Selvfølgelig. What? Hvordan er det der muligt? Prøv lige at se hans indlæg, ikke? Prøv at se. Han fejler sit skud. Og så tænker han, okay, jeg skyder den ind over alligevel. How? Og så det en der. Hvad? Altså. Emil, jeg tror, det er faktisk de bedste smurfs, jeg nogensinde har prøvet at spille mod. Se, nu forvirrer vi dem. Og så kan han ikke redde den. Nej. Og jeg havde lige håbet. Ej, dammit. Pas på. Nice. Ja, den her, den er god. Så, nu scorer vi lige 7 mål på... bum, den er god. Nej. Selvfølgelig. Ja, død. Nå, 9-2. Vi starter godt ud i det her... ja, det starter rigtig godt ud. Og ham den ene, han... okay, og hvad har de her ranks? Skal vi lige se? David, jeg røg ned i platin. Nå, yes, jamen vi hopper ind i næste game. Håber på, at vi ikke kommer imod de samme. Så Emil, vi er ind i næste game. Er du klar? Woohoo! Nummer 2 game, vi håber på, at det går lidt bedre end... det går allerede bedre. Altså, prøv lige at se det der. Det handlede bare om, at de var smurfs før. Det var bare det. Ja, det... hold nu op. Ej, prøv lige at se hans bil. Ej. What? Det er sådan en taxa gladiator. Mærkeligt. Ja, yeah, I don't know. Nå, det er så meget sjovt. I hvert fald 3 sekunder, vi har allerede scoret. Det er... nu har vi rent faktisk chance. Ja, sådan. Jeg var lige ved at score igen der. Okay. Se, det er det diamond. Damn. Jo, den er god. Sådan der. Og den triller. Der. Der. Ja, tak. Sådan. Let's go. Ja, jamen 2 mål på 15. 16 sekunder. Det går altså ret stærkt, det her. Det er jo det. Altså, det var jo bare smurfs før. Det er jo helt tydeligt. Og der er måske nogen af jer, der sidder og tænker, ej, sådan der spiller Diamond 1. Og så tager I fejl. Fordi det gør man altså ikke i Diamond 1. Det er... lige præcis. Hov. Jeg fik en flip reset. Okay, cool. Hvorfor den? Her kommer den! Hva? Har du den?
Jeg kørte ind i ham. Ups. Jo, måske. Det er helt fint. Ja, ja. Åh. Oh, det var lidt close. Damn. Bum. Okay. Ups. Jo, den er god. Bum. Ej. Jeg ved ikke lige, hvad jeg lavede. Den røg lige lidt lovligt langt ned den vej der. Det var ikke så godt. Så. Oh. Bum. Og... Ej, hvad laver han? Og så lige der. Bum. Ej, det var... Nå. Den her, den kommer lige der. Den kommer lige der. Så er det op, Emil. Ej, jeg mistede også. Jeg troede ham der ramte den. Nu nakker jeg ham. Bum. Ups. Oj. Så. Bum. Den er der. Den er der. Sådan. Den der. Nej, den går igen. Okay, hvad er det ting, så skyder den over så til mig? Så nu bliver de tis. Den har jeg. Og der. Ej, come on. Oh. Nej, det er typisk. Sådan der, den går ind. Den rører ind, ja. Fake. Boom. Let's go. Nice. 3-0 simpelthen. Jamen, altså, okay. Emil, vi kan jo sagtens, altså. Vi kan jo sagtens finde ud af det her spil, ikke? Altså, det var bare... Prøv lige at overveje, hvor gode de der de var lige før. Ja. Altså, jeg holder fast i, jeg tror, det der var en TM3. Eller de var TM3. Deromkring ja, i hvert fald. Ja, det vil jeg faktisk også tro. Altså, i hvert fald i Hoops. Man skal tænke på, Hoops, det er sådan lidt anderledes gameplay end en normal 2v2 og sådan noget der. Så jeg tror, det var champion-spiller i Hoops. Champion 3. Okay. Ja. Bum. Oj! Ja, ja. Og så lige op der. Den er god. Og nu er I. Bum. Let's go. 4-0 simpelthen. Jamen, det går da godt, det her. Det går super godt. Det, jeg glæder den bare ind i den der sådan lige. Bum. Det er også smart nogle gange bare at gøre, fordi så går den bare ind. Yeah. Man skal virkelig time sit hop og sådan noget der. Så det var, ja, den har du nærstuderet, den der. Det var godt. Godt lavet. Nice shot, skriver han. Okay. Okay, nice. Thanks. Altså, det er det normalt Diamond 1. Det kan jeg godt se der. Nice. Der kan vi godt følge med. Ja, fordi vi plejer jo at være... Vi plejer at være sådan lige... Yeah. Altså normalt 2v2, der ligger vi i Champion 2, og her der plejer vi at svinge mellem Diamond 3 og Champion 1, ikke? Ja, lige præcis. Der. Ej, den gik igen. Så ja, så det her det er Diamond 1. Der burde vi godt kunne følge med. Ja, okay. 5-0. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Flip reset. Så. Den flyver, den går ind. Wait, what? Ej, det er tæt på. Den gør. Op og trill, og... pas på. Sådan bliver. Ja, trilleren. Du har... Whee! Jeg rammer den bare lige. Yes. Ja. Perfekt. Sådan der. God pass. Lækkert. 6-0 simpelthen, og vi er kun halvvejs i hjemmet. Det er... Emil, tror du det her, det kan gå hen og blive sådan 10-0? Det kan det jo teknisk set godt. Ja, skal vi ikke gå efter en 10-0? Jo. Ja. Vinder 10-0. Og det kunne være vildt. Okay. Wow. Den kommer her. Mål. Oj. Sådan. Det var 7-0 det der. Let's go. Thanks. Jamen altså, prøv lige at se deres score også. Hvad laver de? Altså, men ja. De er nok bare, altså de der, de er true diamond it. Det tror jeg. Ja. Altså der er der ikke noget Ja, de ligger lige mellem platin og diamond it, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Den ved jeg ikke. Nej, den går også ind. Emil, det her. Okay, skal vi gå efter 20-0, eller hvad gør vi? Okay. Hvad foregår der lige? 8-0 indtil videre. Det kan også være, de forfighter, inden vi rammer 10-0, jo. Ja, det er altså ret imponerende. Vi går altså efter lige en 10-0 her. Okay, skal ja, det er jo utroligt, de ikke har forfightet endnu. Ja, den her den rammer han, så der kan jeg ikke få den kick-off-mål. Oh, sorry. Upsi. Den er ikke så god. Nice. Haha. Den har jeg. Oj. Den er god. Oj. Ej. Jeg har prøvet. Har du den? Ej, hov. Hvor er det fint. Okay, vi skal bare have 2 mål mere. Det kan vi altså godt lide. Ja. Sådan der. Og dig. Ja. Og... Ej. Hov. Oj. Yes. Er der mål? Sådan der. Den er god. Så skyder han bare over til mig. Nej, nevermind. Den gik faktisk næsten ind. Okay, den har jeg. Bum. Og...
Nej, det er virkelig ikke godt, det der. Nej, den går faktisk ind, gør den ikke? Nej! Den gik igen. Nej, Emil, den der, den går ind. Jeg har ikke noget boost. Den gik igen. Imponerende. Det skal de heller ikke, fordi ellers så står der ikke 10-0. Nej, det er det. Vi skal give dem æg. Ja. Nej. Går den ind? Nej, det gør den ikke. Nej. Okay, den har du. Ej, vi skal altså lige vinde 10-0. Jeg har den der. Ej, du er forkert vej. nej. Du lå der. Bum. Han rammer ikke den der. Han rammer den der. Og... nej. Det var tæt på. Det var close. Den går ind. Nej, Emil. No. Bum. Ej, vi skal lige ind over have 2 mål. Nej, det var lidt for meget fart på der. Det var ikke så godt. Ja, 2 mål. Helt ærligt, det kan vi godt. Den kommer her. Damn. Og så bounce, og... ej, han er der. No. Okay. Sådan der. Den går ind. Ej, han rammer den. Den er god. Den? Ja, jeg faker den bare. Yes. Nice. Okay, let's go. Et mål. Ja, et mål mere på 30 sekunder. Det kan vi godt. Vi kan godt lige vinde 10-0. Sådan, wow. Det kan vi altså godt. Det er vanvittigt, det her jo. Har vi overhovedet gjort det før? Jo, det må vi have gjort. I vores de games, hvor man sådan skal få sin rank. Ja, lige præcis. Ej! Jeg var lige ved at have den. Nej, Emil! Og den ryger over, thank god. Jeg har den. Det var godt, det her. Ej, du kunne ikke! Ej, det er tæt på. De må altså ikke få et mål. De må bare ikke få det. Ej, vi vinder ikke 10-0. Okay, er du klar? Nej, det skal være nu. Det skal være nu. Ikke 10-0. Nej! Nej! Sådan der. Den skal rammes, please. Ja! Oh my god! Gør vi det? Nej! Jo, vent lidt. Nej! Hvorfor var det ikke en pinch? No! Ej, 9-0. Well played. Det var sindssygt, det der. Damn. Det var et godt game. Se, vi er stadig... ja, du er stadig platin. Sådan kan det jo gå. I hvert fald, vi hopper ind i næste game og håber på, at det går lige så godt som det her. Så Emil, det tredje game. Er du klar til, at vi lige tæver dem her også? Jeg er så klar. Bum. God kickoff. Og han rammer den der. Bum. Og... ej, de kørte ind i mig. Hvad dækken er det for noget? Bum, går den ind. Ej. Det var tæt på. Bum. Vi må bare lige prøve. Den går ind, den der. Ej, det er tæt på. Han rammer den der. Og... oj, og så havde du den der. Der, forbi ham. Og så bare lige over ham. Ej, sorry. Bum. Nej. Det kunne have været bedre, det her. Yes. Nice. Den har du. Den går ind, den er sindssyg, den der. Nice, mand. Godt lavet. Tak. Ja, skal vi lige have 10 mål i den her også? Ej, vi har brugt 1 minut på en mål næsten. Så kan vi nok ikke. Men. Det er da godt indtil videre, det her. Ja, vi håber på et win igen. Ja, okay, lad os prøve at se her. Flyver han for den? Det gør han. Det gør det nemlig nogle gange ikke i Diamond End, så er det ikke altid lige går efter en kickoff. Nej. Jeg ramte den ikke engang. Sådan. Jeg er der. Let's go. God pass. Lækkert. Nej, godt. Jeg kunne også bare se den. Du lagde den lige til, at den skulle trille op af igen. Så jeg fløj bare på forkant. Ja. Nice. Nå, jeg har den her. Og så... jeg ved ikke, om de kan finde ud af den der gode kickoff der. Nej, det kan de ikke. Ej, den går igen. Ej, hvor er det ærgerligt. Det er sådan en gratis mål. Den her går ind. Går den ind? Yep. What? Okay, nice. Sindssygt nok. Det var ligesom i forrige video, der kortede du også bare et eller andet mega sindssygt. Så jeg gør det lige godt igen, og så lavede du et eller andet vanvittigt. Så gør du det også her. Sindssygt. Sådan der. 3-0 på 1 minut. Vi kan godt få 10 mål så. Ja. De misser altså deres kickoffs. Den går ind. Sådan der. Forvirring og mål igen. 4-0. Skal vi lige have 10-0 igen? Ja. Så det... eller nej, vi vandt jo kun 9-0 sidst. Det var faktisk ret ærgerligt. Det havde været lidt fedt, hvis det lige var 10 mål, men det var det altså, ikke? Men det her, det viser jo bare, at vi skal højere op i rank. Ja. Ups. Det var ikke så godt. Nå.
Åh, oh, jeg har sendt et boost. Åh, kom ned. Ej, jeg var tæt på. Derovre af, og til dig. Måske, ej, hov, sorry. Huh? Sådan der. Åh, oh. Ah, okay. Jeg det er ikke rigtigt. Og så... Fake, nej. Åh, det er virkelig godt, det der. Ej, prøv at se her, jeg laver sådan en. Bum. Den der, hvor man skyder den ind mod sit eget net, sådan den flyver ned i den anden. Ja, det er genialt. Oj, den ryger jo ind, den der. Tæt på. Den her, den ryger ind. Ej, så rammer den forkert. Ej, hvis den går ind. Ah, den går ikke ind. Har du den? Nice. Sådan der. Går den ind? Yes. Det er tæt på. Hvorfor er det altid mine skud, der ikke går ind? Måske er bare en, jeg er bare en dårligere spiller. Sådan der. Oj. Nej. Åh, nej, det der, det er overvist ikke så godt. Det er ikke så godt, det der. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg lavede den. Okay. Så er der fart på. Pas på bag dig. Sådan der. Ah. Okay. Den går ind. Jeg bomber målmand. Ej, det kan jeg ikke. Nå, no mind. 5-0 på cirka halvdelen af tiden. Vi skal lige score lidt hurtigere næste gang. Det kan blive til 9-0 igen. Ja, det kan godt blive til 9-0. Jeg tror altså også, den har potentiale til at blive en 10-0, den her. Ja, det tror jeg virkelig også. Vi håber. Vi skal bare have nogle hurtige mål. Og jeg har altså ikke scoret så mange nu, så jeg skal altså lige ordentligt på banen her. Er du klar? Jepper. Der var det før. Nej. Godt reddet. Kom her. Okay. Der ramte de rent faktisk deres kickoff. Sådan ret godt. Bum. Ryger den ind? Nej. Måske. Til dig. Du har mig. Wiii. Ej, det var for hård. Ja, der var lidt smæk på. Sådan der måske. Der. Nej, den er også for langt over, er den ikke? Jo. Jo. Bum. Ej, jeg missede den. Den har du. Og jeg har den. Okay, har du den? Ja, han kørte ind i mig. Jeg har ikke rigtig boost. Eller, ja, yeah, I don't know. Måske, jo, det havde jeg lidt. Den går ind. Den er god. Yes. 6-0. Vi skal score 4 mål på halvandet minut. Så det vil sige... Hvad, 20 sekunder cirka? Ja, er det ikke det? Jo. Ja, det kan vi godt, det her. Den har du, den der. Ups. Boom. Lige over til ham, godt nok. Men sådan det. Du har den der, lækkert. Og den er mig. Den har du. Ja! Ja, så du går ind! Okay, 3 mål. Det er... Nu er det per halve minut, cirka. det er 25 What? Sekunder. 25 sekunder til hvert mål. Det kan vi godt, det her, Emil. Er du klar på en 10-0? Jeg er så klar. Ej, David! Nej, hvorfor trillede den ikke? Jeg havde lige håbet. Nej. Jo, jeg tæmmer den bare lige. Sådan der, let's go. Let's go. Nej, hvorfor er det så min mål? Altså, come on. det er så typisk. Jeg var lige ved at have den. Okay, et mål per 30 sekunder nu. Okay. Det kan vi godt. Prøv lige se, du har 7 mål. Jeg har altså haft 6 mål. På, eller 6 skud på mål. Det var lige for dig sidste game. Ja, det er rigtigt nok. Oh my god, det her game her. Wow. Nå, 2 mål mere. Det kan vi godt, det her. Det kan vi godt. Den kommer lige her. Den er god til dig måske. Jeg har bare ikke noget boost. Ej, okay, hold den. Der var power på, og det var 100% ikke min vilje. Ej, jeg mistede min boost. Ej, det er sådan en noob ting. Det er ikke godt. Den kommer der. Den er der. Ej, det er tæt på. Jeg har den. Yes. Ej, den er ikke god. Det er virkelig ikke godt, det her. Nej. Ej, mand. De fik et mål. Prøv at høre. Emil, nu skal vi passe på, ikke? Nu er vi ved at tabe, jo. Nej, det er rigtigt. Godt. Ja. Nu taber vi. Nej, det er ikke godt, det her. Vi er ved at tabe nu. Skal vi ikke bare forfejle? Lad os forfejle. Okay, nej. Jeg troede lige, vi fik et til. Okay. Nice. Og igen. Så ryger den bare lige op der. Ej, det var da tæt på. Ej, han tog boosten. Nice. Han når ikke den der. Jeg har den. Yes. Det var for langt. Dammit. Nej. Jeg tror heller, vi får 10 mål i den her. Nej, det gør vi ikke. Så skal vi have et mål, og det er lige nu. Nej, okay. 8-1 stod det.
Ærgerligt, vi havde ellers potentiale. Det var potentiale til at blive et godt game. Men i hvert fald, yeah. så håber vi selvfølgelig, at I har nydt den her Rocket League video. Jeg ved ikke, Emil, er du oppe i Diamond igen? Det er du ikke. Super. Hey. Nej, du er ikke oppe i Diamond igen. Nå, i hvert fald, tusind tak, fordi I ser med på den her video. Vi har altså spillet mod nogle vanvittige smurfs, og vi har fået nogle vanvittige games i hvert fald, så hvis I kunne lide den, så vil jeg gerne kæmpe like på videoen. Hvis I er ny på kanalen, så skal du ned og subscribe, det kan være super fedt. Og så husk nu, at lørdag kl. 12-16, der er altså Julex Meetup. Det bliver mega vanvittigt, og jeg håber selvfølgelig på at se så mange af jer som muligt. Og I kan selvfølgelig lige skrive noget i kommentarfeltet, om I kommer med. Men ja, tusind tak, fordi I ser med, og så ses vi bare i den næste video. Hej, hej!